Hej, jeg hedder Daniel, og jeg står her sammen med Flemming Vikkelsø. Og Flemming og jeg, vi vil gerne invitere til et webinar den 8. oktober kl. 10. Det er sådan, at vi her hos Vækstø har overtaget Flemmings agentur hos Dilo. Og Flemming, hvorfor er det, vi skal høre noget mere om Dilo? I skal høre lidt mere om Dilo, fordi vi her tilbyder en total emissionsfri håndtering af SF6-gas, og vi tilbyder også håndtering af de nye alternative gasser, som skal erstatte SF6, når den langsomt udgår. Så hvis I har lyst til at høre noget mere om det, så deltag i vores Dilo-webinar om SF6 og alternative gasser den 8. oktober kl. 10.